Kender du din indre sabotør? Den del af mig har jeg været i kontakt med hele den her uge. Og det er forbundet med en tristhed, det nytter ikke noget, du kan lige så godt lade være. Og den kommer, når jeg er i gang med noget, hvor jeg er lige ved at lykkes. Så kommer den her indre sabotør. Og den måde, hvor den kan sabotere mig på, det er blandt andet ved at spise sukker. Jeg er bevidst om det, og jeg tror, det er første gang, at jeg sådan kan sidde, som jeg gør lige nu, og så fortælle om, at den er til stede. Jeg græmmes, jeg synes, det er pinligt, jeg synes, det er fyldt med skyldfølelse over, at jeg ikke kan være bedre, når den sådan kommer og gør, at blandt andet så spiser jeg chokoladekiks. Så kender du din indre sabotør, og hvornår er den til stede i dig?